scala va sotto. Hi, welcome to the new video. Det er jo snart Halloween. I dag der skal jeg prøve at vise, hvordan man laver sådan nogle fake sår. På Tristan kan ikke lige have sådan noget på. Vi skulle nærmest tvinge ham til at lave en video. Det er næste, det der. Så vil jeg lige vise jer, hvordan man laver sådan noget her. Til at, ligesom at lave det der fake sår på, sådan at det kan bule lidt ud, og man kan skære i det. Og så putte fake blod ind i. Nu tager jeg lige noget vaseline. Ganske normalt vaseline. Og så tager vi lige bare en klat. Så tager du egentlig bare noget mel. Og nu sådan, sidder jeg sådan og ældre til det agtigt. Det er ikke meningen, der skal sidde så meget fast på fingrene. Det skal overhovedet ikke så fast på fingrene. Så der skal i hvert fald ældre så meget mere. Det var ikke meningen. Okay, nu er det så færdigt. Og det er meget vigtigt, at det klistrer sådan mere på jer. Fordi ellers er det altså ikke færdigt, så skal der mere mel i. Og det klistrer ikke på mig lige nu, så det betyder, at det er færdigt. Dit hår, det giver mig spidt. Okay. Men mit hår, det sidder sgu her, så det ikke er rigtigt. Okay, det var rigtig godt. Det er perfekt. Okay. Til at starte med, så skal jeg egentlig bruge en vaseline. Og tage noget her. Og så smører jeg det rundt der, hvor at I ligesom gerne vil have såret. Så tager vi egentlig bare noget dej. Nu er du klar til at få noget dej i hovedet. Nå, er det dejligt at få det på? Nej, sæt på. Hvad putter vi det her på? Sådan der. Sådan der skal det bare. Ej, okay. Så tager vi noget mere vaseline. Og så tager vi egentlig bare ved kanten her og smører ud sådan her. Så ser man, synes det her er mærkeligt. Jeg ved det. Så du gør det for dine følgere. Dine fans. Det er nemlig der tilbage. Okay, det klipper vi også ud. Sjovt, men du er med at komme. Så skal jeg egentlig bare tage vaseline sådan rundt i kanterne, indtil jeg lige skal. Hvornår er du færdig med at bruge vaseline i hovedet på? Ja. Hvis du fyrer dig med hår på, så går jeg nok. Du lige tager dag, så får du på igen. Det er fordi, det mangler. Det er dumt. Og nu har jeg så en svamp, og den tager jeg egentlig bare og dypper i noget foundation. Og jeg har lige blandet det i en skål, bare ligesom det kunne passe til Tristans hudfarve. Og jeg tester lige hurtigt, om det er sådan passer fint. Nej, alt for mørkt. Oh my gosh. Og så tager vi egentlig bare og dupper. Tristan, jeg kan ikke lide det. Hvorfor skal det helt derovre? Fordi så kan det lige masse til det. Oh my god. Får det jo helt i hovedet? Nej, ikke helt i hovedet. Det er godt, det her tid til. Det synes jeg også ikke. Det synes jeg. Det. Hvorfor skal det helt ned i øjet på næsten? Og så skal vi have puder på. Og så bruger jeg egentlig bare den her løs puder. Og det ser ud som om det er hvidt, men det dækker bare lige sådan. Men det gør ikke ondt. Og så bruger jeg denne her, og den tager jeg bare lige sådan og laver såret med den. Nu kommer det sindssygt. Ej, det føles mærkeligt. Jeg kan ikke mærke det. Okay, og så tager jeg den her eyeliner, og den bruger man egentlig normalt til sådan her, men nu bruger jeg den bare til at gøre det sådan lidt mere mørkt end i såret.
Sådan der. Og se hvad jeg kan. Skal vi ikke snakke blå i det? Jo, vi bliver sikkert demonetized for det her. Noget voldsomt indhold eller noget. Okay, og så har vi denne her, og det er egentlig bare fake ketchup. Blod. Ketchup. Det er ketchup. Det er fake blod. Står der fake blod på? Det står fake blood. Prøv lige at se den, så kan lige se. Ja, selvfølgelig er den lavet i Kina, den her. Made in China, står der. Ja, men jeg købte det billig. Ja, og alt for vildt billigt i Kina. Ja, faktisk. Nå, okay, så bruger jeg i hvert fald denne her, og så tager jeg denne her sådan Kina-pind, eller hvad? Spisepind. Spisepind, ja. Den er sikkert også made in China. Ja. Nå, men så tager jeg i hvert fald og gør sådan her, hvor jeg lige sådan squisher lidt. Så kommer jeg op. Jeg synes, Tristan er næstig. Tristan! Se, det er bare så sætter mere realistisk ud nu. Og se. Ja, prøv at se, hvordan det er realistisk, så fordi jeg lige gjorde det. Jeg føler ikke rigtig det hjælp. Godt. Tager jeg mere på det? Oh, shit. Jeg tager en i noget af den øjenskygge, og så tager jeg egentlig bare sådan den her første øjenskygge. Er det det sidste? Ja. Kom igen. Og så tager jeg på. Og så tager jeg bare noget sådan lidt rødagtigt. Det bliver rundt her. Og så tager jeg egentlig bare noget blåt og noget grønt og noget mere mørke blåt. Og så puster jeg lige på det flere, og så kommer sådan en pind op på. Og så fordeler jeg det lidt mere ud i panden, så at det ikke bare sådan en rund klump, der bare sidder sådan. Ja. Og nu vil vi lige vise, hvordan man tager det af, fordi det er virkelig let at tage af. Så vi går lige på bladet hver. Så ja, du er pænt høj. Ja, nej, okay, det er fint. Så gør man sådan her, og så... Er det væk? Fik du det ikke i munden? Det føles jeg gjorde. Nej, det gjorde du ikke. Hvad med helt sådan et spejl? Så kommer til at tage helt normalt ud. Ved du hvad? Jeg har nogle andre metoder at rykke dig. Okay. Nå. Nej, det er med, Victoria. Ola. Ola. Det var lidt nemmere end at stå. Er det ikke helt af? Jo, samtidig. Kæft, hvor er egentlig god til noget make-up. Nej, shit. Det går ikke så godt bedre. Det er lige faktisk lidt, jeg har gået i en dør, for det har jeg hørt et par gange i skolen. Så vil vi sige tusind tak, fordi I gad at se med. Ja, hvis I gerne vil se mere til mig og Victoria, husk lige at trykke på abonner-knappen, og så tryk på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op. Og tryk på like, hvis I godt kunne lide den her video. Vi skal glæde jer til, at der snart kommer en slim-video. Og så ses vi i næste video. Hej hej. Jeg skal i bad nu. Det skal jeg nemlig ikke. Se, jeg har købt denne her. Og så har jeg købt denne her. Jeg har også en med en Annie. Og så har jeg også en med en Panda.